Når man skal snakke om kernefysik, så er det selvfølgelig relevant at snakke om, hvordan et atom er opbygget. Og selvfølgelig især kernen, atomkernen, som består af protoner og neutroner. Og her kan man jo passende snakke om, hvad det vil sige, at der findes forskellige isotoper af et grundstof, som er ens grundstoffer, men med forskellige antal neutroner. Man kan jo også fortælle, at det er protontallet, der afgør, hvad det er for et grundstof, vi har med at gøre. Og man kan selvfølgelig forklare den her notation, hvor vi har et eller andet grundstof, og så har vi et tal heroppe, A, og et tal hernede, som angiver henholdsvis, hvor mange protoner der er i kernen, og heroppe, hvor mange kernepartikler der er i alt i kernen, eller nukleoner, som det også hedder. Så det heroppe, det er altså summen af protoner og neutroner. Man bør komme ind på, hvilke henfaldstyper der findes. Og her tænker jeg selvfølgelig på alfa-henfald, som jo er en heliumkerne, der bliver udsendt af atomet, og beta-minus-henfald, hvor vi har en neutron, der omdanner sig til en proton og en elektron, og elektronen bliver udstødt. Og så har vi beta-plus-henfald, hvor det kan man sige, det er lidt det omvendte, der er det en proton, der omdannes til en neutron, og en positron, som så bliver udstødt atomet. Vi skal selvfølgelig huske, at der også er en antineutrino og en neutrino med i spillet her. Og til sidst har vi så gammastråling, eller gammahenfald, hvor der udsendes en foton fra kernen, altså en såkaldt gammapartikel, altså en foton med meget høj energi. Men kernen som sådan ændrer ikke konfigurationen. Det er de samme neutroner og protoner, der sidder inde i kernen. De bliver, man kan sige, de fordeler sig. De sætter sig lidt anderledes i kernen, så kernen får en lavere værdi. Den afgiver simpelthen noget energi i form af den her foton her. Her kunne det være relevant at have et eksempel på hver af de forskellige henfaldstyper her, så man kan vise, at man forstår, hvordan man opskriver et reaktionsskema og afstemmer det. Og i den sammenhæng er det selvfølgelig relevant at snakke om bevarelseslovene for radioaktivt henfald, altså de tre ting, som er bevaret ved et radioaktivt henfald. Energi, altså der er samme energi til stede før henfaldet som efter henfaldet. Og nukleontallet, altså antallet af kernepartikler, er også det samme før henfaldet som efter. Det kan godt være, at det fordeler sig på to forskellige grundstoffer nu, men samlet set er der det samme antal kernepartikler, det vil sige A. Det tal, der står heroppe, skal man kunne genfinde på begge sider af reaktionspilen. Det kan godt være, at det er fordelt på to grundstoffer, men der skal være det samme antal protoner og neutroner før og efter. Og endelig er der den samme ladning før og efter et henfald. Og det vil jo i praksis sige, at der må være det samme antal. Ja, ikke nødvendigvis protoner, men hvis der forsvinder protoner, så må der opstå positroner. Og hvis der opstår protoner i henfaldet, så må der også opstå nogle elektroner, eller så balancerer det ikke. Så det tal, der står hernede, det skal ligesom balancere på begge sider af reaktionspilen. Man kan eventuelt vise, hvordan de her henfaldstyper de opfører sig på et kernekort. Og så kan man jo demonstrere, at man forstår at bruge et kernekort, og ligesom kan forfølge forskellige radioaktive familier på sådan et kernekort, og vise, hvordan man hopper fra kerne til kerne, alt efter hvilken type henfald den er aktiv med. Så synes jeg, det er relevant at snakke om henfaldsloven, som jo er en matematisk formel, der kan beregne, hvor mange tilbageværende kerner der er på et givet tidspunkt, hvis bare vi ved, hvor mange der var til at starte med, og hvad kernernes halveringstid er. Sådan ser formlen ud, og læg mærke til, at der er to parametre, man skal kende. Man skal vide, hvor mange kerner der var N0 til at starte med, og man skal kende halveringstiden. Det kan være, den er 2 minutter, det kan også være, den er 1 milliard år. Det er meget, meget forskelligt for de forskellige kerner. Men hvis man kender de to tal,
så kan man sætte et T, altså et tidspunkt ind her. Det kan være om 7 timer, så vil man, alt efter hvad den er angivet i den her. Hvis nu vi siger, at vi har en halveringstid på 10 timer, og så vil jeg gerne vide, hvor mange kerner er der tilbage om 100 timer. Så sætter jeg bare 100 ind her på T's plads og regner det her udtryk ud, og så finder jeg ud af, hvor mange er der tilbage efter 100 timer. Den her formel, den kan man også udtrykke som aktivitet. Her er det gjort, og som du kan se, så har den fuldstændig samme form som den her formel heroppe. Eneste forskel er, at vi nu ikke måler, hvor mange kerner der er tilbage, men vi måler, hvor stor er aktiviteten efter et givet tidspunkt. Og det er stadig halveringstiden, jeg har her, men nu er det selvfølgelig en anden parameter her, da det er en aktivitet, der skal stå her, hvor det her var et antal. Og med en aktivitet, der mener vi simpelthen antal henfald per sekund. Altså enheden for aktivitet er 1 divideret med sekund, eller sekund i minus første, kan man også sige det som. Man kunne i princippet sige hertz, men det gør vi ikke. Vi har et andet, en anden enhed, becquerel hedder den, men det er det samme som 1 divideret med sekund, eller per sekund, om man vil. Så en aktivitet kunne fx være 150 henfald per sekund. Og det her, hvis man kan huske sin matematik, så er det her en eksponentielt aftagende funktion, som ser nogenlunde sådan her ud. Den kommer aldrig ned, og rent matematisk kommer den aldrig ned og rører ved den her akse her. Og hvis vi har aktiviteten opad her og tiden udad her, så kan vi se, at aktiviteten vil aftage eksponentielt. Det vil den gøre for alle kerner. Det er helt universelt. Men hvor hurtigt eksponentielt den aftager, det kommer selvfølgelig an på halveringstiden. Og den er, som jeg sagde, den kan være meget, meget forskellig for forskellige kerner. Det kan være relevant at snakke om baggrundsstråling. Hvad er det for noget? Hvilke kilder er der til baggrundsstråling? Der er mange forskellige, det kan man læse om. Men det er selvfølgelig vigtigt at vide, især når man skal lave forsøg, så er man nødt til at korrigere for baggrundsstrålingen, og det gør vi ved at måle den, og så trække den fra vores målinger senere. Endelig kan det være relevant at snakke om dosis, altså når et menneske modtager radioaktiv stråling, så kan man lave nogle beregninger på, hvor skadeligt det er. Og her der er man nødt til at definere, hvad er det for en fysisk enhed, der er relevant for at afgøre skadevirkningen. Og her er det jo altså, at den relevante størrelse at tage fat i, hvis vi skal måle den absorberede dosis D, så er det, hvor meget energi, stråling, per kilo masse, er der afsat i os. Så det er altså, hvis man er blevet udsat for stråling, så må man se på, hvad vejer jeg, og hvor meget energi er der modtaget, er der absorberet i mig fra den stråling. Det er det, der er relevant at kigge på. Og så derudover er det også relevant at kigge på, hvad det er for en type stråling, fordi selvom du har fået en given dosis, så er det ikke helt lige meget, om den dosis er kommet i form af gammastråling, betastråling eller alfastråling. Derfor er man nødt til at indføre en størrelse mere, som vi kalder ekvivalent dosis. Ekvivalent dosis eller effektiv dosis, hvor vi altså går ind og ganger med 20, hvis det er alfastråling. Fordi alfastråling er meget mere ioniserende end de andre strålingsformer. Ioniserende betyder, at den slår elektroner løs i de atomer, som vores krop består af, og det er farligt. Det skyldes selvfølgelig, at alfa-partiklen er en heliumkerne, og den er meget, meget større end elektronerne og fotonen også her. Så den her altså en bullerbase, der går ind og laver en masse ravage, når den rammer noget. Til gengæld så trænger den ikke så langt ind, så den er relativt nem at beskytte sig imod, men hvis man modtager den ubeskyttet, så er den altså farlig. Som altid er det jo relevant at tale om, hvad for nogle forsøg vi har lavet, og vi har jo målt halveringstiden af barium 137. Så det er selvfølgelig en god idé at snakke lidt om det forsøg også.
du er velkommen til at tage andre ting med end dem, jeg har nævnt her. Men du skal i hvert fald være forberedt på, at de her begreber og formler er nogle, vi meget vel kan komme til at tale om til eksamen. God arbejdslyst.